apocalypse. Det er til at sende 1400 her. Ja, og igen er vi i gang med noget Apex Legends, og jeg kan allerede sige med det samme, jeg er ikke super high til det her. Og det har været nogle dage siden, jeg har spillet det. Jeg har selvfølgelig lavet andet content til videoen, eller til min kanal. Så vi prøver lige at se, om vi overhovedet kan finde ud af det her. Jeg vil gerne indrømme, jeg er noob til det her. Så jeg prøver at gøre det så godt, som jeg nu kan her. Lad os prøve at se. Jeg er på tredje vælger, og det er bare at finde ud af, hvor vi skal hoppe. Det er så også bare i orden. Malle har taget Bangalore, og hvad tager Amir? Han tager Bloodhound. Jeg tror, vi hopper over en lifeline. Sådan der. Det ser ud som om vi alle sammen er sådan lidt nybegynder i det, men det går jo nok. Vi skal jo starte et sted, ikke? Og hvis I spørger mig, hvilken klasse der er bedst, og hvilke våben der er bedst, jamen, det kan jeg ikke sige til jer. Det er simpelthen op til folk selv, hvordan det er afhængig af, hvilken måde de spiller på. Hvor sagde han? Det er bare i orden. Og det betyder hvad? At jumpshipet den er på vej derovre. Okay. Godt så. Jamen det er jo mig, der jumper. Og jeg tror... Godt så. Det handler bare om at få fat i nogle våben med det samme og ret så hurtigt. Det var ret skidt for den første runde i den her video. Det må jeg undskylde. Men som jeg siger, jeg er pænt noob til det her. Så jeg gør hvad jeg kan. Vi prøver bare igen. Nu får vi se. Og jeg er igen tredje vælger over, så jeg skal bestemme, hvor vi skal lande. Øvbøv. Og hvad vil jeg, Alex? Hvad vil jeg, du? Du er nok lifeline. Lifeline, yes. Han tager Bangalore. Jeg prøver Bloodhound. Jeg er ikke særlig god til Bloodhound, men lad os da håbe på, at der er i hvert fald kommet noget godt ud af det. Det er ikke sikkert. Ja. Mr. Fly One, ja, okay, 35 kills, det er okay. Ja, nej. Prøv lige at se, hvor mange der er på vej dernede. Okay. Rugby er smuttet. Alex Rugby. Levo. Hvad? Jamen, han er også smuttet. Okay.
Ja. Men altså, I skal ikke komme tydeligt, når I dør. Lad os se. Jeg holdt dig på vej derovre. Jeg tror faktisk bare, jeg gør det her, og så prøver jeg at kæmpe mig vej over til de andre. Såbe, hvad har vi her? Flatline, den tager vi også. Og der er en der, så har vi i hvert fald noget våbenværk. Og vi er sådan nogenlunde. Og der tager vi den der. Og der. Here rounds, hvad er det for en? Ja. Og så prøver jeg at se, om jeg kan kæmpe mig over til drengene. Det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert, det lykkes i hvert fald. Og så er der noget mere her, vi har, og det kan vi godt bruge. Backpack, yes. Og... Ja. Det har jeg brug for, det har jeg brug for, det har jeg brug for. Den har jeg brug for. Hvad er det for en? Yes, fint. Jeg er på vej. Godt så. Hvad er der skyderier? Jeg tror, at Spitfire er sådan lidt heavy machine gun. Jeg synes, jeg har altid brug for. Hvad er det? Det kan jeg godt bruge. Ud og se. Bare vær opmærksom på, at der bliver altså skudt til højre og venstre her. Ah, lidt til. Som på, at vi ikke vil løbe over inde. Og fuld koncentration. Har været nogen. No hostiles. Tango spotted, okay. Tango spotted. Danger close. Okay, ja, vi skal bare være opmærksomme så. Se, hvad har vi, hvad har vi, hvad har vi? Åh, fik vi en stok til den, det er meget godt. Det er godt. Det må vi da håbe. Opmærksom på,
håber ikke, jeg bliver skudt bagfra lige pludselig her. Godt så. Jeg siger det ikke. Ah, nej, nej. Bliver flat ned henne. Ah. Jamen, så gør vi det. Sit hostas. Kan vi komme op her måske? Godt. Snipe. Gud, snipe sgu. Kan ikke bruge det så meget. Det går lige en tur tilbage til... Måske er homeboy. Der er ikke noget i den care package alligevel. Kom nu. Kom væk derfra, mand. Gør du det? Og tage en skjort på.
at se. De er derinde. Nærkampsvåben her. Ah, den der. Stentamag. Minikitten. Trench shield. Medkit. Power grenade. Ah, den der. Whoa, mother. Godt her, vi kan bruge her. Første dag, hvor jeg er. Første dag, hvor jeg er. Godt tage nok, der er en skjold, og så har vi der. Stok der, yes, yes, yes. No, det er ikke rigtigt. Hey. Nå, ja, det var hvad der kan ske jo. Gik lidt bedre det her, men ja. Ja. Yeah. Eller hvad det nu gjorde. Men det var hvad der kan ske jo, ikke? Det er nogle gange, så er der gangkrigen. Så er der ikke gangkrigen. Men jeg lavede det op, det var meget godt. Lad os se, hvad har vi fået? Får vi noget godt? Et raskin. Kan vi godt give en? Ja, det er fint. Wow, her fik noget af det der. Ja, ja. Og den der. Ja. Yeah. Jeg tror bare, jeg slutter her og siger tak for den gang. Jeg håber, I gider at følge med. Følge med nuben her, vil jeg kalde mig selv. Det vil jeg gerne have lov til. Så jeg håber, I følger med og ser, om jeg bliver bedre og bedre gennem tiden nu her, eller gennem videoerne. Og en gang imellem, jamen, der kan der være, at jeg spiller et livestream med nogle buddies derude. Men jeg håber, I vil følge med på kanalen her. Jeg har også lige startet en ny serie her om torsdagen, der hedder Tilbageblik Torsdag, hvor jeg spiller nogle lidt ældre titler, der kan være mellem 3-4-5 år gamle. Prøver at spille lidt dem igennem igen. Og der har jeg jo lige startet noget Battlefield 4, så hvis man er interesseret i at følge det, så kan man prøve at se, om man kan scrolle ned og se på videoen, hvor den er henne. Men jeg vil sige tak for den gang. Det var super hyggeligt, så vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt. Zombie apocalypse.